Hvis jeg nu må tillade mig at være sådan lidt fordomsfuld i det, så er det som om, man meget ofte godt kan se på tyranniske diktatorer og den slags, at de ikke er verdens mest behagelige mennesker. Er det ikke rigtigt? Altså, de ser meget tit utroligt vrede ud, eller kolde, eller ondskabsfulde. Og ja, ja, så var de måske gode ved dyr. Nogle af dem. Hitler, whatever. Men han ser sgu ikke sød ud. Men den næste mand i rækken af tyranner, som vi skal have fat i og fortælle om her, han er undtagelsen, der bekræfter reglen. For han ser faktisk rigtig sød ud. Sådan ægte, venlig og charmerende. Og han har, eller havde, også sådan et helt særligt smil, som alle, der har mødt ham, fremhæver. Det er også ham, der griner her. I den her udgave af Tyran skal vi høre historien om Pol Pot, Kambodjas leder fra 1975 til 79. En mand, som ikke var helt så venlig eller sød, som han så ud til. Okay, det er nok en meget god idé, at vi lige får de helt store linjer på plads her fra start af. Inden Pol Pot tager magten i Kambodja, så styrer han en kommunistisk guerilla her i den kambodjanske jungle. Hæren bliver kendt under navnet De Røde Khmer, eller Khmer Rouge. Khmer er den største etniske gruppe i Kambodja, og rød er kommunisternes farve. Så De Røde Khmer betyder cirka De Røde Kambodjanere. I 1975 lykkes det Pol Pot og hans guerilla her at tage magten i Kambodja. Pol Pot bliver øverstkommanderende, og hans plan er at gøre Kambodja til et socialistisk, pengeløst paradis. Men det bliver snarere helvede på jord. 2 millioner kambodjanere når at dø under Pol Pots regime. Den ene halvdel på grund af sult, den anden halvdel på grund af tortur eller likvideringer. Det er en fjerdedel af landets befolkning. Det er helt afskyeligt mange mennesker. Og det er også en form for verdensrekord i, hvor stor en andel af ens egen befolkning, man kan være skyldig i dør af unaturlige årsager. Og det skal måske også lige siges, at Pol Pot gør det her på rekordtid. For han har altså kun magten i samlet set 3 år, 8 måneder og 20 dage. Alligevel 2 millioner mennesker. Det er noget i stil med 1.474 lig om dagen. Alt det, jeg kommer til at fortælle dig i den her historie, er baseret på et hav af kilder. Ikke mindst øjenvidenberetninger. Men af og til, så har vi ud fra vores research måtte gætte på, hvordan visse ting sandsynligvis er foregået, sådan så vi kommer så tæt som muligt på den ofte meget brutale sandhed. For eksempel det, jeg vil fortælle dig nu. Kambodjas hovedstad Phnom Penh ligger øde hen. Engang boede her millioner af mennesker. Nu er den så godt som tom. Skrald og glemte ting ligger spredt på tværs af gaderne. Den varme, fugtige luft har langsomt, men sikkert nedbrudt mange af byens smukke gamle huse. Der er grise og køer, som strejfer frit omkring i gaderne og leder efter mad i byens parker. I gaderne blæser der pengesedler rundt som visne blade i vinden, men der er ingen til at samle dem op, og der er heller ingenting at bruge dem til. En storby er blevet til en spøgelsesby. 2 vietnamesiske journalister går måbne igennem de her tomme gader. De tager billeder og skriver ned i deres notesblokke.
Pludselig rammer en ulækker, sødlig lugt de to mænds næsebor. Rådent kød. Og de ved med det samme, at lugten her ikke kan være et godt tegn. Med en blanding af gro og professionel nysgerrighed følger de her to journalister duftsporet, som bare bliver stærkere og stærkere. Og der går ikke særlig lang tid, før de står foran det, der engang var et af byens gymnasier. Det er fire hvidkalkede bygninger på hver tre etager. Journalisterne får hurtigt kæmpet sig over det hegn, som omkranser bygningerne, og bevæger sig hen mod det sted, hvor lugten kommer fra. De åbner den knirkende dør ind til stueetagen. Stanken er næsten ikke til at holde ud. Den åbne dør afslører et rum, som bedst kan beskrives som en torturfabrik. Eller det, der engang har været en torturfabrik. Der er ikke nogen af de mennesker, som de kan se derinde, som lider længere. Den del er overstået. De sidder alle sammen lænket til metalsengen med halsen skåret over, og den store sø af blod, der har samlet sig under dem, er stadig glinsende og våd. Journalisterne holder vejret, tager de billeder, de skal, og skynder sig videre for at se, hvad de andre bygninger gemmer. Overalt, hvor de kommer frem, finder de piske og håndjern og lænker. I det, der engang har været klasseværelser, og hvor der har siddet unge mennesker og lært om verden, er der mange tusinder, som sidenhen er blevet tæsket og tortureret ihjel. Senere opdager de, at der desværre også stadig er børn på skolen. Under en dynge af stinkende vasketøj finder journalisterne fem afmagrede, men stadig levende børn. De er fuldstændig dækket af myggestik og blodige mærker fra den tortur, de har gennemlevet. Uden for hovedbygningen er der et lille værksted. Det er fyldt med malerier, og på gulvet ligger der også nogle store byster af beton. Herinde må et par af de særligt talentfulde fanger være blevet tvunget til et mere kreativt arbejde, end det man måske normalt forbinder med en fangelejr. De har skabt kunst. Med det specielle twist, at både malerierne og bysterne forestiller præcis det samme. Et ansigt. En mand med et lille mystisk smil, der løber hen over læberne, mens øjnene stiger blankt ud i luften. Til højre for skjorteknappen på en af bysterne er der med sirlig og smuk kimerisk skrift malet to ord. Pol Pot. Okay, så er scenen ligesom sat for det rædselsregime, som Pol Pot udsætter den kambodjanske befolkning for. Det er i 1978, at de her to journalister går igennem spøgelsesbyen, som ganske få år før havde været en millionby. Kambodjas hovedstad. Det mærkelige eller vilde er, at den historie, historien om Pol Pot, som du nu skal til at høre, faktisk starter i selv samme by, Phnom Penh, tre år tidligere i 1975. Og der er der masser af mennesker i byen, og der er fest i gaderne. Og det er ikke bare en lille fest. Hele byen er ude. Der er total eufori, og folk danser og synger og springer rundt på vejen. Men hvorfor er alle folk så glade her i Phnom Penh? Det er egentlig også lidt mærkeligt, for de er glade, fordi byen lige har overgivet sig. Og normalt er man jo ikke glad, når man lige har overgivet sig, skulle man tro. Men det er befolkningen i Phnom Penh altså. Og for at forstå hvorfor, så er vi nok nødt til lige at have lidt kontekst på plads. Kambodja er et lille land. Og på det her tidspunkt, i midten af 70'erne, har det ikke været særlig nemt at være kambodjaner i mange år. Landet ligger i Sydøstasien, lige op af sin meget større nabo, Vietnam. Og her,
I 1975 har USA brugt størstedelen af de sidste 20 år på at føre en nærmest uendelig krig i Vietnam. Du ved, Vietnamkrigen. Og Vietnamkrigen, den er så på et tidspunkt smittet af på det lille naboland, Kambodja, som amerikanerne så også har bombet fuldstændigt sønder og sammen. Oven i hatten, så har de i Kambodja også haft gang i en brutal borgerkrig, hvor 100.000 er døde eller er flygtet. Så det har ikke været sjovt. Men nu her ser det hele endelig ud til at være overstået. Al lidelsen, både borgerkrigen og Vietnamkrigen, på samme tid. Så det er derfor, de er så glade her i byen. Også selvom den part i borgerkrigen, som indbyggerne her har hørt til, er dem, der har tabt og har overgivet sig til fjenden. For deres nederlag betyder, at freden til gengæld har vundet, og mareridtet er slut. Det er et ret vildt øjeblik, det her. Og jeg kunne godt tænke mig at transportere dig ned i det også. Sådan lidt ligesom, hvis du var ham der, den lille gule mand, i hjørnet af Google Maps, som man kan samle op og smide ind i Street View. Så det gør jeg lige. Okay. Det her er nogenlunde sådan, som det må have føltes at befinde sig i Kambodjas hovedstad Phnom Penh den meget, meget skæbnesvangre dag, den 17. april 1975. Du står midt i festlighederne her på en af byens flotte boulevarder. Rundt om dig er der fest og god stemning. Solen skinner, det er varmt og fugtigt, som det næsten altid er på de her breddegrader. Hvis du nu kigger til højre, så kan du se en masse smukke gamle bygninger. De er blevet rejst af de franske kolonialister, som har bestemt i landet i mange år. Og byen her minder på en eller anden måde også lidt om et tropisk Paris. Fra alle de her gamle parisiske bygninger hænger der store hvide flag. Tegnet på, at man overgiver sig. Og rundt om der danser og springer der også folk rundt og vifter med de hvide flag, de selv har lavet, ud af viskestykker eller laner, som de har bundet fast til nogle pinde. De er lykkelige for at kunne overgive sig. De har endelig tabt. For enden af gaden, hvor du står, er mange af de soldater, der egentlig skulle have forsvaret byen, begyndt at lægge deres geværer og andre våben i en stor bunke. De har ikke brug for dem mere. Man kan nærmest mærke, hvordan der går et lettelsens suk igennem hele byen. Der er folk, der begynder at snakke om, at fjendens soldater er på vej. Altså fjenden i gåseøjne. For der er ikke nogen her i byen, der har tænkt sig at kæmpe imod dem. Og pludselig kommer der da også en grøn militærlastbil kørende op ad vejen. Folkene, der er ude at feste i gaden, begynder at løbe hen mod bilen. Og de fremmede soldater bliver overdænget med blomsterkranse og jubelbrøl. Der er også små børn, som bliver løftet op på kølerhjelmene, hvor de så kan sidde og vinke og smile ned til deres forældre. Men der er et eller andet underligt ved det her. Soldaterne smiler ikke tilbage. Heller ikke dem, der lige har fået blomsterkranse om halsen. Det virker nærmest, som om de ikke er glade for at blive hyldet. Efter de pansrede køretøjer kommer der en masse soldater marcherende. De bevæger sig i lange, lige linjer langs boulevarderne, som om de stadig befinder sig på de små, snævre junglestier, hvor de har holdt til i de 8 år, som borgerkrigen har varet. Soldaterne er klædt i sorte uniformer og har alle sammen et strålende rødt tørklæde bundet om halsen eller rundt om hovedet. De er beskidte. Deres uniformer sidder dårligt, og de har ikke nogen rigtige sko på. I stedet har de sandaler, som begribeligvis er skåret ud af bildæk. Du får øjenkontakt med en af dem. Der er had i hans blik.
Stemningen er blevet ubehagelig. Og sammen med nogle af de andre folk vender du om og går den modsatte vej nu. Væk fra militærbilen. Nu er festen vist også slut. Der er en dør til en lejlighed, som står åben, og du kigger ind. Og der ser du tre af de fremmede soldater, der sidder på huk rundt om et WC, som de drikker af. De tror vist tilsyneladende, at det er en slags brønd. Det er helt surrealistisk. Som om de her soldater kommer fra en anden planet. En fjendtlig invasion fra rummet. Der er mange af dem nu. På alle gadehjørner marcherer de rundt. De ser skræmmende ud. Og det hele bliver kun mere skræmmende af, at mange af de her sortklædte soldater med de røde tørklæder er børn. Børn med kolde, hadefulde øjne. Flere af dem er ikke engang kommet i puberteten endnu. De er bevæbnet med AK-47-rifler. Og nu begynder de så også at henvende sig til folkene, der indtil for et øjeblik siden festede i gaderne. Bare en helt simpel besked. Alle skal ud af byen. Nu. Der er amerikanske bombefly på vej. Der udbryder panik i gaderne. Solen bager, og alle er forvirrede og bange. Var krigen ikke forbi? Folk bliver gelejtet ud af deres lejligheder. Kom så, alle skal ud af byen. I kan vende tilbage om 2-3 dage, da bombardementet er overstået. Gaden, du står i, er efterhånden helt tæt pakket, og det er svært at komme fremad. Der er nogen foran dig, som ikke kan overskue kaoset og forsøger at mase sig tilbage i den modsatte retning af menneskestrømmen. Men det kan de godt spare sig. Så snart de bliver spottet af soldaterne, får de stukket et gevær i maven og bliver presset tilbage i den rigtige retning. Ud af byen. Ind i junglen. Der er en mand, der lidt mere stædigt insisterer på at gå modsat alle andre. Men en af de unge soldater får også øje på ham, og han bliver flået til siden og skudt i hovedet på klodshold. Folk kigger. Hvad glor I på? Afsted med jer. Og med bøjet nakker begynder de sammenstuede folk på gaden at bevæge sig i samme retning. Ud af Kambodjas hovedstad, Phnom Penh. Ind i junglen. Okay. Jeg hiver dig ud af Street View igen. Du har set rigeligt nu. Den her evakuering af Phnom Penh er ret absurd. Eller ret ambitiøs, eller hvad man skal sige. For der bor 2 millioner mennesker i byen. Og de skal altså alle sammen med meget kort varsel ud på samme tid. Tag den mest klaustrofobiske situation, du har været i, og gang med et eller andet sindssygt. Så har du det scenarie, der udspiller sig her. Og hvis vi prøver at se det hele lidt mere oppefra, så ligner den her folkemængde lidt en gigantisk slange, der langsomt kryber ud af byen på tværs af landskabet og ud mod junglen. Selv byens hospitaler bliver rømmet af soldaterne. Der ligger kvinder og føder i vejkanten, og der er syge mennesker, som bliver skubbet af sted i hospitalsengen. Det er de heldige. Der er andre, der må krybe af sted. En mand, der har mistet både arme og ben, vrider sig hen over jorden som en skrækslagen orm. Imens en eller anden 13-årig børnesoldat puffer ham i den rigtige retning med sit maskingevær. Det er ikke nogen undskyldning, at man ikke kan gå. Alle skal ud af byen. Det er fuldstændig sindssygt. Men hvad der måske er endnu mere sindssygt, det er, at alt det her bygger på en løgn. Der er slet ikke noget luftangreb. Amerikanerne er ikke på vej for at bombe byen. Det er løgn.
og det er også løgn, at indbyggerne kan vende tilbage til byen igen om et par dage. Der kommer til at gå 4 år, før det sker. Men på det tidspunkt vil 750.000 af de her 2 millioner mennesker, som flygter lige nu, for længst være døde. Men hvad er meningen? Hvem er det, der har fundet på den her vanvittige, unødvendige og løgnagtige evakuering? Hvem er hjernen bag? Det er en mand, som vi skal møde nu. Han kommer nemlig kørende i en grøn jeep nogle dage senere ind i den her fuldstændigt mennesketomme by. Han er klædt i den samme sorte uniform, bildæksandalerne og det røde tørklæde, som hans soldater også er. På overfladen ligner han alle de andre. En i mængden. Og det er også de færreste, der ved, hvem han overhovedet er. De kender ikke hans navn, de kender ikke hans ansigt eller hans magt. Men han er ikke bare en af de mange. Overhovedet ikke. Han er i realiteten Kambodjas enevældige diktator. Men det er en statshemmelighed. I hvert fald indtil videre. For ham her diktatoren, så er anonymiteten en slags rustning. En beskyttelse. For man kan jo ikke dræbe den, man ikke ved, hvem er. Der er derfor heller ikke nogen, der må vide, at han overhovedet er ankommet her til hovedstaden. Han har sørget for at køre af små landeveje. Forbi de smadrede rismarker og sønderbumpede landsbyer, hvor der alligevel heller ikke bor nogen. Og nu har han altså fået snedet sig ind i byen af bagvejen. Han kører rundt i jeepen for at sondere terrænet. Han stopper uden foran den gamle banegård. Det er han meget tilfreds med. Det ser godt ud. Det skal være hans nye hovedkvarter. Herfra vil han skabe et samfund, som verden aldrig har set mage til før. Et land uden kapitalisme. Et land uden penge. Et land uden byer. Uden teknologi. Et land, hvor alle i sandhed er lige. Fra vinduerne op på banegårdens øverste etage har Pol Pot et godt udsyn over hele den gigantiske spøgelsesby, som han lige har indtaget. I horisonten kan han se den bagerste del af den lange slange af mennesker, der stadig her flere dage efter den falske evakuering kæmper med at komme væk fra byen. Det er første skridt på vejen. I løbet af en eftermiddag har han fået tømt en af verdens mange millionbyer, hvor så mange af hans landsmænd har været linket til forestillingen om, at lykken er at tjene penge og købe ting, og tjene flere penge, så man kan købe flere ting. Men nu har han befriet dem. Pol Pot er stolt og tilfreds. Han smiler. Kambodjas fremtid er lys, og befolkningen kommer til at blive lykkelig. Og det er som om, at de efterretninger, han modtager om folk, der allerede nu er begyndt at kollapse ud på vejene, de gamle, de syge, spædbørnene, det er som om, de ikke rigtig rører ham eller trænger ind til ham. Eller også er han vitterligt bare ligeglad. Og sådan kommer det til at blive ved. Om 4 år vil en fjerdedel af Kambodjas befolkning, mere end 2 millioner mennesker, være døde af enten sult, tortur eller simpelthen ved bare at blive henrettet. Men alt hvad Pol Pot ser for sig, her hvor han står og kigger ud af vinduet fra sit nye hovedkvarter, er det store og stolte land, han vil lave Kambodja om til. Og en dag, på det helt rigtige tidspunkt, vil han stå frem som landsfaderen for det her nye og perfekte Kambodja. Og så vil hele verden komme til at kende hans navn. Men indtil videre er det bedst, at der ikke er nogen, der kender hans navn.
Hvad skal der til, for at man bliver det menneske i verdenshistorien, der procentmæssigt har dræbt flest af sine landsmænd? Eller jeg kan også spørge på den her måde. Hvordan bliver man til Pol Pot? For det er selvfølgelig ham, der er manden bag den her grusomme rekord. Du lytter til Tyran, og i det her afsnit skal vi prøve at forstå baggrunden for det ufattelige regime, som Pol Pot får op at stå. Og også baggrundshistorien for manden selv. Selvom vi nok aldrig for alvor helt kommer til at kunne fatte, hvad han egentlig har tænkt, så synes jeg alligevel, vi skal prøve. Og jeg synes, vi skal gøre det ved at starte med det første mord, som Pol Pot beordrer. Eller i hvert fald det første mord, han beordrer, som vi kender til. Præcis hvordan det så er foregået, det kan vi og historikerne kun gætte på. For ligesom med alt andet, der omhandler Pol Pot, så er det her mord også indhyllet i mørk. Vi ved, at det sker i 1962. Og vi ved også, at Pol Pot på det her tidspunkt arbejder som gymnasielærer, og at han blandt andet underviser i fransk historie. Så lad os sige, at Pol Pot står i et klasseværelse foran tavlen og fortæller eleverne om den gang, den franske konge fik hugget hovedet af under den franske revolution. Det er også en meget god metafor for det her drab, som Pol Pot står bag. Det er nemlig også lidt af et kongemord. På tavlen bag Pol Pot er datoen for den franske konges henrettelse skrevet med fin kemerisk skrift. 21. januar 1793. Men Pol Pot er gået i stå og står bare og stiger ud i luften, imens han nulrer et lille stykke kridt mellem sine fingre. Der er flere af dem, der har rækket hånden op, men deres lærer indser dem ikke lige nu. For selvom han udad til og til daglig er en sød og venlig og normal skolelærer, så lever han et dobbeltliv. Og om natten, der er han revolutionær og en del af et militant kommunistisk netværk. Og lige nu er hans tanker altså et helt andet sted end i klasseværelset. For samtidigt, i en meget fattigere del af byen, går en mand iført en slidt jakke og et par dårligt siddende bukser hen ad gaden. Det er Kambodjas kommunistiske partis formand, som har forsøgt at forklæde sig som en jævn arbejder. Pludselig er der en bil, der stopper op tæt ved ham. Formanden kan godt genkende ansigtet på manden i førersædet. Det er en fra partiet. Og så er der to spørgsmål, som farer hurtigt igennem hans hoved. Hvad laver hans partikammerat her? Og hvorfor har han en pistol i hånden? Tilbage i klasseværelset står Pol Pot stadig i sine egne tanker. Hvis alt er gået, som det skal, er han nu de facto det kommunistiske partis nye formand. Han er broder nummer et. Nu har han magten. Og så er der en af eleverne, der rømmer sig, og Pol Pot bliver endelig hævet ud af sin dagdrømme. Nå ja. 21. januar 1793. Louis den 16. bliver halshugget i en guillotine, og det markerer enden på det franske monarkis undertrykkelse, og bliver også et vendepunkt i den franske revolution. Og så ringer det endelig ud. Pol Pot går ud af klasseværelset, imens han fantaserer om sin helt egen revolution, og om hvordan han skal styrte den kambodjanske konge.
Alt imens er Kambodjas kommunistiske leder forsvundet fra jordens overflade. Måske befinder han sig under den. Der er ingen, der nogensinde kommer til at vide, hvor han er. Og det er heller ikke meningen. Missionen er fuldført. På det her tidspunkt hedder Pol Pot for resten ikke Pol Pot endnu. Han bliver enten kaldt for broder nummer 1, fordi han er nummer 1 i det kommunistiske parti, eller onkel sekretær på grund af sin officielle titel som generalsekretær i partiet. Hans rigtige navn er faktisk Salat Sar. Det var det, hans forældre kaldte ham. Men for at det ikke skal blive alt for forvirrende, så kalder jeg ham altså bare for Pol Pot hele vejen igennem. Og her i 1962 er Pol Pot altså en meget elsket gymnasielærer om dagen. Det er der flere af hans elever, der har fortalt om siden. Men om natten er han revolutionær. Han lusker rundt i mørket og organiserer forskellige små grupper, der hver især består af en lille håndfuld kommunister, der sammen er med til at planlægge Pol Pots store, blodige revolution. Det er et meget hemmelighedsfuldt og ikke mindst farligt dobbeltliv, han har rodet sig ud i. Og det er egentlig ret utroligt, at Pol Pot er endt her. Som en dygtig gymnasielærer, der styrer et hemmeligt revolutionært netværk. For han var egentlig selv en ret ringe elev. En slacker. Og så har han desuden været totalt ligeglad med politik det meste af sit liv. Men lad os lige tage lidt tilbage i tiden for at forstå, hvad det er for et land, Pol Pot er vokset op i. I det meste af Pol Pots ungdom er der krig. Frankrig har koloniseret både Vietnam og Laos og Kambodja, men i alle tre lande er der modstandsgrupper, som gør oprør for at få franskmændene til at forsvinde. Og det er ret blodigt. I Kambodja fanger modstandsgrupperne for eksempel alle, som de mistænker for at samarbejde med franskmændene, og de dræber dem og sprætter dem op og fylder deres lig med græs. De franske soldater svarer igen ved at brænde hele landsbyer ned, ødelægge bøndernes rislager, som de skal leve af, og voldtage både kvinder og små piger. Det er forfærdeligt. Og i Frankrig kalder man også det her for den beskidte krig. La Sale Guerre. Men det er ikke noget, der påvirker Pol Pot synderligt. Eller også så ved han måske simpelthen ikke, hvad der foregår i hans eget land. Der er en meget hård censur i Kambodja, så mange af de her ting er ikke noget, man bare lige læser om i aviserne. Men i hvert fald, så sker der det, at samtidig med, at blodet her flyder i Kambodja, så får Pol Pot en ekstraordinær mulighed for at studere i netop Frankrig. Altså, at han tager på udveksling hos den samme brutale kolonimagt, som har besat hans land. Det lyder jo ikke som noget, en rigtig frihedskæmper ville gøre, vel? Men altså, mens de franske soldater hærger Sydøstasien, går Pol Pot på opdagelse i Paris' legendariske natteliv. Hvor han danser moderne og drikker billig champagne og charmerer alle med sit berømte smil. Pol Pot bruger et år i den her rus af dans og fest i byernes by. Men så en dag er der noget, der ændrer sig inde i ham. Måske er det, fordi han læser noget i en avis, eller måske er der nogen, der prikker ham på skulderen og fortæller ham noget, han ikke vidste. På den ene eller anden måde går det i hvert fald op for ham, hvad det er, der rent faktisk foregår i hans hjemland. I modsætning til i Kambodja, så er den franske presse nemlig fri og meget kritisk. Så her, på den anden side af jorden, kan Pol Pot for første gang læse om alt det, der foregår i Sydøstasien. Om de nærmest uforståelige rædsler. Og om, hvor mange der dør.
Man kan forestille sig, at det må være som om, der er noget, der springer i luften ind i hovedet på Pol Pot her. Og med et bliver den her unge cambodjaners øjne åbne. Og det står nu lysende klart for ham, at Frankrig bare skal ud af Cambodja, så befolkningen ikke længere skal lide. Og her står han altså selv i Frankrig. Og man kan forestille sig, at han væmmes ved det hele, ved champagnen, ved natklubberne, ved al den her vestlige, kapitalistiske, småborgerlige måde at fornøje sig på. Hvad laver han egentlig her? Og det her er et vendepunkt i historien om Pol Pot. For her finder han for første gang en klar retning i sit liv. Alt handler fra nu af om at få befriet Cambodja. Og han finder ud af, at de eneste, der hader vestlig kolonialisme lige så meget som han gør, er kommunisterne. Så Pol Pot melder sig under fanerne og bliver en revolutionær kommunist. Og efter et par år i Frankrig er han endelig på vej hjem igen for at befri sit land. Okay, vendepunktet. Man må gå ud fra, at Pol Pot er rejst hjem med en voldsom trang til at smadre det hele og sende de der franskmænd tilbage, hvor de kom fra. Men det er sådan, at han kun akkurat lige når at være i landet i nogle måneder, før franskmændene smutter af sig selv. De skrider simpelthen. Efter næsten 100 år i Cambodja gider de ikke mere. Det er simpelthen ikke det værd med al den modstand, de møder. Pol Pot er ikke engang nået at blive en rigtig del af modstandskampen endnu, før franskmændene trækker sig. Og det har nok været lidt af en skuffelse. Al den vrede og kampgejst, og så til ingen verdens nytte. Men Frankrig forlader ikke bare landet og giver det cambodjanske folk friheden til at vælge en ny leder. Nej, de tager magten og giver den til landets excentriske unge konge. En mand, der indtil nu har levet et liv i overdådig luksus, og i ny og næ er blevet brugt af franskmændene som en kransekagefigur. I sit eget land betragtes han som noget af en landsfader. Det er nemlig sådan, at i Cambodja har kongen en nærmest guddommelig status i befolkningen. Der kun tænker på sit folks ved og ven. For eksempel er der en forestilling blandt bønderne om, at det er kongen, der styrer vejret. Også her i starten af 50'erne. Så kongen bliver altså tilbedt og elsket. Og det har franskmændene udnyttet. Sådan lidt, kongen er på vores side. Og så er det jo okay, alt det, vi gør ved jeres land. Og kongens navn er Norodom Sihanouk. Og ham her kongen, ham skal vi lige tale lidt om. For han kommer til at spille en ret vigtig rolle i historien om Pol Pot. Og så er han også noget af en personlighed. Kong Sihanouk er en lille mand med et rundt, smilende ansigt. Han er altid smart klædt i jakkesæt, han kører i store, flotte biler og er meget ofte omgivet af smukke kvinder. Han er den ultimative playboy-konge. Og han er også typen, der godt lige kan finde på at hive en skinnende saxofon frem, når der er fest på slottet. Bare for at få lidt ekstra opmærksomhed. Og så er der også alle filmene. Hans store passion. Han er både instruktør og manuskriptforfatter. Og han spiller også tit selv hovedrollen. Det er bare, siger han nu. Han synes, han selv er for fed. Alle skal vide, hvor klog og sej og stærk han er. På den måde er Pol Pot Sihanouks diametrale modsætning. Pol Pots mantra er aldrig at blive set. Helt ideelt er der ikke nogen, der må vide, hvem han er. Han lever i skyggerne. For ham er anonymiteten et skjold. En rustning. Men tilbage til historien.
Pol Pot er lige ankommet til Kambodja for at lave revolution, kun for at se kong Sihanouk få overrakt magten på et sølvfad. Den store, gloværdige revolution, der skulle have bragt retfærdighed og velstand til landet, er blevet stjålet for næsen af Pol Pot af en selvsmagende playboy, som står for alt det, han havde. Så selvom ønsket om at få franskmændene ud af landet faktisk er gået i opfyldelse, så er Pol Pot ikke glad. Han har egentlig bare fået en ny ærkefjende. Og hans navn er Sihanouk. Og revolutionsplanerne er heller ikke lagt på hylden. Og det er så omkring her, at Pol Pot begynder sin officielle tilværelse som gymnasielærer, imens han i det skjulte langsomt arbejder sig op gennem hierarkiet i Kambodjas kommunistiske parti. Han starter som en anonym partisoldat, men ganske hurtigt bliver han en del af inderkredsen. Og han bliver kaldt bror nummer 10, altså den 10. mest magtfulde i kommunisternes ret hemmelige partiorganisation. Og så bliver han broder nummer 9, og en dag også nummer 8, og så videre, indtil han er bror nummer 2. Og det er så der, han får lederen, den eneste mand, der står foran ham i rækken, myrdet. Godt nok. Nu er vi ved at være tilbage der, hvor vi startede. 1962. Og Pol Pot er en gymnasielærer, der vil starte en revolution. Men det viser sig hurtigt at være lettere sagt end gjort. Sihanouk har nemlig lavet Kambodja om til en undertrykkende og korrupt politistat. Og hovedstaden Phnom Penh er det sted i verden, hvor der er flest politimænd per indbygger. Og alle de her politimænd er der selvfølgelig ikke bare for at redde katte ned fra træer eller løbe efter 20 knægte. De er der for at smadre Sihanouks modstandere. Og i begyndelsen af 60'erne er det især kommunisterne, det går ud over. Dem, som Sihanouk kalder for de røde khmerer. Det betyder sådan cirka de røde kambodianere. Han sætter en klapjagt ind på de røde khmerer. Og det betyder også, at Pol Pot må flygte til det eneste sted, han er sikker på, at ingen kan finde ham. Junglens fugtige mørke. Og fra sit skjul kan han så bare observere, hvordan Sihanouks jagt på kommunister bliver mere og mere brutal. Den kambodjanske regering er begyndt at udlove dusører til deres soldater for hvert kommunisthoved, de kan fremvise. Og snart begynder lastbiler fyldt med afhuggede kommunisthoveder at ankomme til hovedstaden. Men det afskrækker ikke Pol Pot. Det er mere benzin på bålet. Og ude i junglen, der går han nu i gang med at opbygge en regulær guerilla her. Men livet i junglen er ikke helt let. I den lejr, som Pol Pot bor i, mangler man nærmest alt. Især mad. Og alle, der lever der, ligger konstant og balancerer lige på sultegrænsen. Udmagret og afkræftet har Pol Pot siddet og kigget op mod trækronerne i håbet om at spotte en abe eller måske bare et stort behåret junglemøl. Et eller andet, der kan fanges og spises. De desperate junglekommunister er så sultne, at de er villige til at æde alt. Men det her hårde og svære liv former også Pol Pot som menneske. Han lærer at undvære meget af det, han før har taget for givet. Toiletter for eksempel, rindende vand, mad. Han bliver en hårdere, stærkere og mere barsk mand. Og så får han større og større sympati for de mange forarmede bønder, der bor i og omkring junglelejren. På mange måder lever de det samme liv som ham nu. Men i modsætning til Pol Pot, så har det jo altid været sådan for dem. Og derfor så gør han også de her bønder til kernen i sin guerilla her.
De føler den samme smerte og uretfærdighed og samme vrede. Og hen mod slutningen af 1960'erne er Pol Pots hemmelige guerilla her endelig klar til at gå i kødet på Sihanouk og militæret. Det er ikke nogen særlig imponerende samling soldater, som Pol Pot går i krig med. I hvert fald ikke set udefra. De fleste er jo altså bønder, som ikke har prøvet at kæmpe før, og de har ikke engang rigtige moderne krigsvåben. Her i starten er mange af dem bevæbnet med bue og pil, hvis ikke de, der er så heldige at have et gammelt gevær. Det betyder også, at det ikke er de store episke slag, der bliver udkæmpet. Det er mere noget i stil med snigmord og små bagholdsangreb, der bliver deres specialitet. Sådan noget i den her stil. Helt musstille. I flere timer i træk, i tæt buskads. Der, hvor små landeveje snor sig igennem junglen og forbinder de små landsbyer, der sidder de. Usynlige for omverdenen. Og holder øje. Ind til tak. Det helt rette øjeblik. Som en slange, der sniger sig afsted, inden den hugger. En intetanende lokal landbetjent går forbi. Alt er fredeligt. Men så står der pludselig en snavset, meget ung mand med et rødt tørklæde om halsen, lige foran ham. Hvor kom han fra? Men inden betjenten når at tænke flere tanker, bliver hans brystkasse gennemhullet. Den unge mand hugger betjentens pistol og forsvinder ind i junglen. Og så er alt helt stille igen. De her drab er ikke i sig selv noget, der truer regeringen. Men kong Sihanouk, der for øvrigt har udnævnt sig selv til præsident nu, altså en kongepræsident, han er alligevel bange for, hvad det kan udvikle sig til. Det er helt tydeligt, at der er oprør i luften, og han er bange for, at de her små angreb fra de røde khmerer med tiden måske også kan udvikle sig til en regulær borgerkrig. Så han gør selvfølgelig alt, hvad han kan for at udslette de her terrorister eller oprørere. Men det er meget, meget vanskeligt. De røde khmerer gemmer sig simpelthen for godt, og militæret er totalt på udebane i de dybe dele af junglen, hvor Pol Pots mænd holder til. Så terroren og frygten fortsætter. Og Pol Pot, han har god tid. Han er en tålmodig mand. Alt han skal gøre er egentlig bare at blive ved med de her små skridt. Så skal revolutionen nok komme. Og nu skal vi lige tage en dyb indånding. For der sker nemlig rigtig mange ting i det her hjørne af verden, hvor Kambodja ligger på det her tidspunkt i verdenshistorien. Vi er kommet frem til 1969. Og i Kambodjas naboland, Vietnam, der er der krig. Vietnamkrigen. Og amerikanske krigsfly bomber landet i smadder for at dræbe kommunister. Verden er groft sagt delt i to. Enten er du kommunist og holder med Rusland og Kina, eller også er du kapitalist og holder med USA. Og hvis du mener noget andet, så holder du med fjenden. Det er ret primitivt. Men i Kambodja, der forsøger præsident Sihanouk faktisk at holde sig ude af konflikten. Siden landet blev selvstændigt i 1954, har Sihanouk bestræbt sig på at holde det uden for Vietnamkrigen og andre farlige konflikter. Han er ikke en mand med særligt stærke politiske holdninger, når det kommer til stykket. Det eneste, der er vigtigt for ham, det er egentlig bare, at han har magten. Men i slutningen af 60'erne, der er Vietnamkrigen rykket ind i Kambodja også. Og det skaber kaos i landet. Der falder sindssygt mange amerikanske bomber. Også napalm.
og befolkningen kan se de uhyggelige bombefly, der kaster deres dødbringende skygger ind over de små landsbyer og rismarker. Det er en menneskelig tragedie. 100.000 ton sprængstof regner konstant ned over landet, og Kambodja bliver et af de mest bombede lande, hvis ikke det mest bombede land i verdenshistorien. Og så forstår man jo godt, at kambodjanerne begynder at hade USA. Og det er godt nyt for Pol Pot. Det gør det nemlig meget lettere for ham at værve nye folk til hans guerilla her. Til gengæld så giver bomberne præsident Sihanouk store problemer. For den holdningsløse præsidentkonge kan ikke rigtig finde ud af, hvilket ben han skal stå på. Og så bliver han kuppet af sin egen USA-venlige regering, sine egne ministre, imens han er ude at rejse. Det kup, der gjorde ende på Kambodjas årelange neutrale balancekunst mellem de stridende parter under fyrst Norodom Sihanouks ledelse. Den ærekære og magtsyge Sihanouk er simpelthen blevet sparket ud. Og det vil han ikke finde sig i. Han vil have hævn. Og ved I, hvad han så gør? Han laver seriøst århundredes vending på en tallerken. Jeg sagde jo før det der med, at han var ligeglad med politik, så længe han kunne få lov til at have magten, ikke? Så det, han gør, det er, at han tager til Kina, hvor han holder en tale i radioen, og i den tale erklærer han, at nu er han på kommunisternes side. At han støtter de røde khmerer. Altså de samme folk, som han har sørget for at blive halshugget igennem de sidste mange år. Dem er han nu venner med. Og det er ikke, fordi Sihanouk kender noget til Pol Pot. Han aner faktisk ikke, hvem han er. Men han ved, at de røde khmerer er ved at blive rigtig stærke. Og nu deler de jo lige pludselig en fælles fjende. Dem, der kuppede Sihanouk. Regeringen. Nå. Men så er spørgsmålet jo bare, om de røde khmerers image kan holde til at få sådan en latterlig playboy-monark ind i folden. Men svaret er, jeps. Det kan de godt. For Sihanouk, han bliver stadig anset som en form for gud ude på landet i Kambodja. Og som er ham på holdet, så vil alle gerne støtte op om Pol Pot og de røde khmerer. Det er simpelthen den bedste PR-strategi nogensinde. Den tidligere konge skal være det charmerende ansigt udad til, imens Pol Pot så tager sig af rent faktisk at få væltet styret. Og nu hvor Sihanouk holder med de røde khmerer, så strømmer bønderne til Pol Pots guerilla her. Og langsomt, men sikkert, rykker de tættere og tættere på regeringskontorerne i hovedstaden Phnom Penh. Ind til byen. Til sidst er fuldstændigt omringet. Det er et bondeoprør af en anden verden. Og ekstremt succesfuldt. Det har taget dem 5 år, men nu er amerikanerne holdt op med at bombe, og den højreorienterede regering i Phnom Penh må også give op. Hvem skulle have troet, at de fattige kunne ændre verdensgang på den måde? Det er fantastisk, og der udbryder fest i gaderne. Den fest, som jeg beskrev i sidste episode. De dårlige tider er væk. De onde er besejret. Freden er kommet. Det er 1975. Og det ligner, at der er lyse tider forude. Men det lys bliver hurtigt slukket. Og alle Phnom Penhs indbyggere bliver tvunget ud i junglens mørke. Til en om muligt endnu værre tilværelse, end den, de lige akkurat er kommet ud af.
Der er stort set ingen af de røde khmer soldater, der kender til Pol Pot. Sejrherren over dem alle. Han går ikke ud og praler med, at han har vundet, og at han nu bestemmer i Kambodja. Han bliver i baggrunden og smiler, imens han lader andre indtage rampelyset. Og det er her, at ekskong Sihanouk kommer ind i billedet igen. Sidst Sihanouk besøgte sit hjemland var for 2 år siden, da han var partisanernes gæst under borgerkrigen. I dag er han igen gæst hos partisanerne. Han sidder i et fly og er på vej tilbage til sit gamle kongerige for at indtræde som præsident i de røde khmerers nye regime. Men han aner ikke, hvad der rent faktisk foregår. Da Sihanouk stiger ud af flyet, står der en stor folkemasse klar til at modtage og hylde ham med flag og banner på landingsbanen i Phnom Penhs lufthavn. Han smiler og vinker. Et par unge piger spreder store håndfulde af farvestrålende blomsterblade ud foran hans fødder, der hvor han går. Og en flok skaldede munke i røde klæder messer en sejrshymne. Det er det perfekte velkommen hjem til den tidligere konge. Og Sihanouk går målrettet hen til den mand, der står forrest i menneskemængden. Og de griner og trykker hinanden hjerteligt i hånden. Sihanouk tror, at han hilser på lederen af de røde khmerer. Men det gør han ikke. Det hele er en facade. Ingen her er mødt op, fordi de elsker Sihanouk. Alle er blevet instrueret i at se ud og juble på den helt rigtige måde. Det er rent teater. Men manden, der i virkeligheden har magten, er faktisk mødt op her på landingsbanen. Han gemmer sig bare bag en række partifunktionærer. Og her står han bare lige så stille og smiler og klapper. Og imens Sihanouk bliver kørt til sit palads med pomp og pragt og festmiddag, så lister Pol Pot lige så stille afsted den modsatte vej. Og kører hen til sit nyindrettede hovedkvarter i den gamle banegårdsbygning, midt i den mennesketomme hovedstad. Nu kan arbejdet for Kambodjas strålende fremtid begynde. Et traditionelt kambodjansk bryllup er en rimelig stor ting. En eksplosion af farver, især guld og lyserød. Smukke, glitrende kjoler, flotte gaver, lækker mad og noget helt særligt bryllupsmusik. Ligesom det, vi hører nu. Du ved, et bryllup. 2 mennesker, der elsker hinanden. Storslået, smukt. Følsomt. Okay. Sådan noget romantisk og dyrt fis er der slet ikke plads til i Pol Pots udgave af Kambodja. Det ser helt anderledes ud. Du skal forestille dig en stor, tom hal. Alt er hvidt. På nær et enkelt rødt flag med et gult hammer og sejlsymbol i midten. Det kommunistiske varemærke. I den her tomme hvide hal sidder der 100 mennesker. 50 unge mænd og 50 unge kvinder i hver sin ende af rummet. De skal alle sammen giftes i dag. Og deres kommende ægtefælle er den, der sidder direkte over for dem. De fleste af dem har ikke rigtig haft noget med deres kommende brud eller gom at gøre før. For nogen er det faktisk allerførste gang, de overhovedet ser hinanden. En af kvinderne hulker stille. Hun sidder over for en af de røde khmerers soldater. Han har fået sprunget nærmest halvdelen af sit ansigt af, og han mangler også den højre arm. En del af belønningen for at kæmpe for Pol Pot er, at man er garanteret en kone.
også selvom hun måske ikke altid selv er lige så glad for den idé. For enden af den hvide sal bag et langbord sidder der en lokal partifunktionær. På skift går parrene så frem mod ham, partifunktionæren, som fremsiger en lille ramse, de skal gentage. Jeg tager din hånd, så vi kan deltage med al vores energi i genopbygningen af vores land og nå vores agrikulturelle produktionsmål. Læg lige mærke til det. Agrikulturelle produktionsmål. Det de siger er, at de sammen vil slide sig selv op i rismarkerne. Da alle 50 par er blevet viet, så bliver de ellers sendt ud i mørket med en bastmåtte over skulderen. Nu hvor det er blevet tid til deres bryllupsnat, så må de søge ud i enten junglen eller ud på en mark, eller finde et afsides sted, hvor de kan være lidt i fred. Mange af parrene er, som sagt, totalt fremmede for hinanden. Men de skal have sex. Det er et krav. Når man er blevet gift, så skal man knalde, og kvinden skal blive gravid og føde børn, som kan indgå i Kambodjas strålende fremtid. Så de nygifte par her kæmper sig altså igennem det, der nok ofte er et ret trist samleje. Og bagefter så kan de jo så sove ved siden af hinanden på bastmåtten, der hvor de har ligget. Pol Pot og de røde khmerer har renset bryllupsceremonien for al kultur, al tradition, al fest og al kærlighed. Der er kun ét formål med ægteskabet nu, og det er at få gjort kvinderne gravide. Der er altid brug for nye myrer i den tue, som Kambodja er blevet transformeret til. Nye slaver, kunne man også sige. For efter at Pol Pot har taget magten, er Kambodja på et splitsekund blevet forvandlet til en stor arbejdslejr. Med 8 millioner mennesker. Det her er Tyran. Mit navn er Emil, og i den her episode skal du høre om det helt ufattelige samfund, som Pol Pot og de røde khmerer bygger op i Kambodja. Et sted, hvor normale ting ikke forekommer særlig ofte. Og hvor staten altså bestemmer, hvem du skal giftes med, og hvor kærlighed, og også alt andet sådan set, er blevet udskiftet med de her agrikulturelle produktionsmål. I bund og grund betyder det ris. Det hele handler sgu egentlig om ris. Det er i 1975, at det endelig lykkes Pol Pot og de røde khmerer at erobre magten i Kambodja. De har henrettet de fleste militærfolk og fået jaget alle dem, der boede i hovedstaden Phnom Penh, ud på landet. Det var det, jeg fortalte om i første afsnit, der hvor de røde khmerer indtog byen med deres bildæksandaler og børnesoldater osv. Og det gør de, fordi Pol Pot har det med livet i storbyen, som han har det med romantiske bryllupper. Det er noget fordærvet, småborgerligt plader. Men hvad skal de her 2 millioner mennesker, som plejede at bo i Phnom Penh, så lave her langt ude på landet? Det aner de ikke selv. Men der er rundt regnet 2 muligheder. Enten skal de henrettes, eller også skal de arbejde i rismarkerne. De agrikulturelle produktionsmål jo. Og ris er også nærmest det eneste, de har tilbage i Kambodja på det her tidspunkt. Det meste andet er forbudt og afskaffet. Pol Pot har for eksempel afskaffet penge. De gælder ikke mere. De er værdiløse. Brug dem som toiletpapir. I dagene efter magtovertagelsen er der mange steder, hvor vejene simpelthen er dækket af et tykt lag af pengesedler. Der er ikke længere noget at bruge pengene på. For der findes nemlig heller ikke nogen butikker mere. I hele Kambodja er der kun én eneste butik. I hele Kambodja. Prøv lige at forestille dig det. Et land, hvor der bor flere mennesker, end der gør i Danmark. Er der kun én butik?
sådan en lille forretning, hvor udenlandske diplomater kan købe mad og andre småting. For almindelige cambodianere har ingen adgang. Pol Pots idé med det her, det er, at uden penge, så er der ingen korruption. Du kan jo ikke bestikke nogen, hvis der ikke er noget at bestikke med. Og det giver måske god mening på en eller anden måde, hvis det ikke bare lige var, fordi Cambodja fortsætter med at være bundkorrupt. Men i stedet for at bestikke med bunder af pengesedler, så bruger man nu bare sække fyldt med ris. Selvfølgelig. Det er altså den nye verden, som Phnom Penhs indbyggere ankommer til. Forhudlet og forvirret og flankeret af bevæbnede røde khmerer med røde bandanaer og bildæksandaler. De her byboere bliver kendt som de nye folk. Og de vender hurtigt ud af, at de ikke er særligt velkomne i junglen. For i Pol Pots øjne er de nogle forkælede forrædere, som valgte at holde med den korrupte regering og støtte amerikanerne og deres dødbringende bombefly. Og selvom mange af de her byboere i virkeligheden både er fattige og desuden aldrig har holdt med nogen som helst. Men det er en nuance, Pol Pot ikke rigtig ser. Men han vil jo i virkeligheden de her folk det bedste, i hvert fald i hans eget hoved. Og derfor har han også en plan for, hvordan de kan blive til gode mennesker igen. De skal genopdrages gennem hårdt fysisk arbejde og meget, meget lidt mad. Lidt ligesom hvis det var en hjernevaskende sekt, så forsøger Pol Pot at få de her dekadente byboere til at se lyset og få dem transformeret til ærlige, fattige bønder. Og det her er ikke bare en fix idé, Pol Pot har fået. Eller jo, det er det selvfølgelig. Men han taler også af erfaring. Han har jo selv haft en barsk tilværelse i junglen igennem mange år, og der har han personligt oplevet, hvordan sulten og det hårde arbejde og frygten har forandret ham fra at være en forkælet og drømmende bysocialist til at blive en hærdet bondesoldat. Og de her prøvelser har gjort ham til et bedre menneske, synes han selv. Simpelthen mindre borgerlig, mindre kapitalistisk, mindre blød. Og nu ønsker han altså at dele den her glæde med resten af befolkningen. Alle, der ikke i forvejen er fattige bønder, skal blive det. Fattig bonde er pludselig noget af det fineste, man kan være. Desværre for bønderne her, får de det bare overhovedet ikke bedre, selvom de nu er de bedste mennesker i verden. Tværtimod. Så langt, så godt. Jeg har sagt Pol Pot en masse gange her i løbet af den her udsendelse. Og at han gør dit, og han gør dat. Men her er det vigtigt at huske, at det stadig kun er meget, meget, meget få mennesker, der overhovedet aner, hvem han er, eller hvad han hedder, eller hvordan han ser ud. For officielt findes Pol Pot ikke. Den, der lever stille, lever godt. Eller, kunne man også sige, det er svært at slå en ihjel, som man ikke ved, hvem er. Og det er også en af de ret uhyggelige ting ved Cambodja på det her tidspunkt. Magten og undertrykkelsen har ikke et ansigt. Pol Pot har en lille inderkreds, som han giver ordre til, og som så sørger for, at de ordre bliver givet videre til alle afkroge af landet. Men der er ikke nogen af dem ude i landet, som skal følge de her ordre, eller som er underlagt dem, som ved, hvem de kommer fra. Der står ikke nogen mand bag. Kun en nærmest usynlig magt. En magt, som den smilende og joviale Pol Pot dyrker fra sit hemmelige hovedkvarter i den gamle banegårdsbygning i midten af den mennesketomme hovedstad. Men selvom magten ikke har et ansigt, så får den et navn, som alle i Cambodja kommer til at kende. Angkar. Angkar betyder egentlig organisationen på dansk. Men for de almindelige cambodianere er det mere blevet til en alvidende kraft, som hører alt og ser alt, og som hersker over liv og død.
De røde khmerer har på rekordtid fået udslettet alt, der minder om det Kambodja, der var før dem. Den kambodjanske kultur og musik og kunst, den gamle buddhistiske religion, det er alt sammen forbudt. Der findes kun én ting, som du kan forholde dig til eller tilbede nu. Angkor er dit parti. Angkor er dit land. Angkor er din religion. Angkor ved alt og bestemmer alt. Hvad du laver, hvad du spiser, hvem du elsker. Og Angkor bliver også ophøjet til alles familie. I kan godt huske bryllupsceremonien, jeg beskrev i starten, ikke? Det der første par, som gik ud for at have statsorkestreret pligtsex i junglen, der er kvinden faktisk blevet gravid. Det er ikke meget manden og konen her ellers har set til hinanden siden bryllupsnatten dog. De bor i hver sin afdeling af deres arbejdslejr. Der er en for mænd og en for kvinder. Om dagen arbejder de i marken, om natten sover de på sovesale. De må ikke se hinanden til daglig, for så vil de bare gå og distrahere hinanden. Og Pol Pots partisoldater, som arbejder i den her lejr, de overvåger beboerne meget strengt. Og de følger også godt med i kvindernes menstruationscyklus. Og når de så har talt sig frem til, at nu må den her kvinde have ægløsning, så får hun til gengæld lov til at ses og sove sammen med sin mand. Angkor vil jo gerne have flere børn, så de kan hjælpe i rismarkerne. Men kvinden fra det par, vi følger, hun er jo allerede gravid. Så hun får ikke ægløsning. Og derfor behøver hun ikke se manden, som er far til det barn, hun snart skal til at føde. Og så kommer dagen. Og hun står der med en sød lille baby i armene. Og hun elsker barnet, også selvom hun ikke har fået det med sin gode vilje. Sådan er vi mennesker jo bare. For det meste. Kom her, lille skat. Op til mor. I det samme er der en vagt, der kommer og prikker til hende. Det der siger hun ikke en gang til. Hvad for noget? Det ord der. Mor. Mor. Det siger du ikke igen. Det er ikke hendes barn. Det er Angkors barn. Er det at gå for langt at sige, at systemet her forsøger at bekæmpe kærligheden? Altså også kærligheden til ens barn? Jeg tror det faktisk ikke. Pol Pot forsøger at udslette selve ideen om en familie. Altså sådan en borgerlig kernefamilie, ikke? Med far, mor og børn. Du må ikke kalde dine forældre for far og mor. Du kan få lov til at kalde dem for onkel og tante, ligesom du kalder alle de andre 300 voksne, der bor i din arbejdslejr, eller landbrugskollektiv, som det hedder officielt. Mor og far findes ikke. Angkor er den eneste familie, der gælder, og alle er Angkors børn. Og alle Angkors børn skal hjælpe med at nå de agrikulturelle produktionsmål i rismarkerne. Meningen med livet. Risene, de dyrker, vil gøre Kambodja rigt. Og risene vil afskaffe sult. Eller, altså, det er overhovedet ikke det, der sker. Tværtimod. Jeg sidder med en graf her, der viser den gennemsnitlige levealder før, under og efter Pol Pot. Det er en totalt skør graf. Du kan selv prøve at søge den frem ved lejlighed. På den her graf, der står der, at i 1969, det er 6 år før Pol Pot tager magten, der bliver den gennemsnitlige kambodjaner 46,5 år gammel. Det er ikke imponerende, men på det her tidspunkt er der altså også både amerikanske napalmbomber og borgerkrig og den slags, som får folk til at dø før tid.
Men da Pol Pot så tager magten i 1975, så stopper der med at være krig. Der er fred. Men alligevel, så styrtdykker gennemsnitslevealderen dertil, hvad tror jeg, 30 år? 25 år? 20 år? Nej. 12 år. Altså, kambodjanerne bliver i gennemsnit 12 år gamle. Folk dør og dør og dør og dør. Mange bliver dræbt, men de allerfleste, de dør af sult i et land, hvor så godt som alle arbejder i rismarker. De laver bogstaveligt talt mad. Men regimet er så elendigt indrettet, at de ikke selv får nok mad at spise, samtidig med, at de så knokler sig halvt for derved. 12 år. Og så snart Pol Pot er væk igen, hvad sker der så? Whoops! Så stiger levealderen igen til næsten 48 år. Mine øjne var helt seriøst ved at trille ud af hovedet på mig, da jeg så den her graf. Men prøv så lige at høre det her ordsprog, som de røde kamerer går rundt og siger til de her arbejdere. At skåne dig giver ingen fortjeneste. At dræbe dig er intet tab. Altså, hvis det er motto, så er det jo ikke så underligt, at det går så galt. Det er hardcore. At dræbe dig er intet tab. Ubeskriveligt hardcore. Hele landet er blevet et gigantisk fængsel uden tag, hvor al fornøjelse og nydelse er blevet frataget folk. Det eneste, der er tilbage, det er propaganda, hårdt arbejde og så den altstedsnærværende frygt for at dø. Den upersonlige, ansigtsløse magt, organisationen, Angkar, våger over alt. Men nu er vi faktisk ved at være nået dertil, hvor der meget snart kommer til at dukke et ansigt op. Et menneske bag magten. Og et rigtigt menneske navn. Det starter med ham, ekskongen Sihanouk, som jeg fortalte om i sidste episode. Han er jo blevet udnævnt til præsident, altså officielt, men reelt set er han ingenting. Og Sihanouk sidder i sit palads midt i den mennesketomme hovedstad Phnom Penh. Det gør han for det meste. Han er blevet parkeret der som en fugl i et guldbur, med et spisekammer fyldt med trøfler, foie gras og dyr fransk vin. Men uden magt. Og Sihanouk er ikke lykkelig i sin luksus. Og de røde kmerer er for længst holdt op med at prøve på at opretholde løgnen om, at han har noget at skulle have sagt. Men det er ikke alt. Sihanouk, han vemmes også over de her røde kmerers dårlige manerer og dårlige bordskik. Guerillasoldater fra junglen og kongelige højheder har bare en meget forskellig måde at spise på. Og han synes, at de her folk, som holder ham som gissel, er klamme. Men derudover er der også noget meget mere alvorligt galt. For når Sihanouk kører rundt i sin store præsidentbil, så kan han med sine egne øjne også se, hvor fuldstændigt rædselsfuldt befolkningen har det. For det kan heller ikke skjules længere. De våde rismarker er overfyldte med nedslidte mænd og kvinder og børn, der bare pløjer afsted i det høje vand. Der er folk, der kollapser af sult og overanstrengelse og må bæres væk for ikke at drukne, og så er det ellers bare tilbage til arbejdet. Og de her syn bliver til sidst for meget for Sihanouk. Og han tager en faktisk ret modig beslutning. Han træder tilbage som præsident. Han ved, at det her det kan koste ham livet, men han vil bare ikke være med mere. Okay, så er
kransekagefiguren væk. Pol Pot har formentlig været lidt irriteret over den her nyhed. Og han har formentlig også overvejet, om det bare ville være lettest at henrette Sihanouk nu. Men han lader ham overleve. Han kunne jo godt gå hen og blive nyttig. Fra det her tidspunkt, der bliver Sihanouk for alvor en fange på sit eget slot. Til gengæld så er der jo så også pludselig et sæde, der står gabende tomt i toppen af de røde khmerers regeringsapparat. Og det er så her, at Pol Pot endelig bestemmer sig for at træde ud af skyggerne. Der er ikke nogen andre i partiet, som rigtig ville være det naturlige valg. Og han er efterhånden også klar til at tage det offentlige ansvar på sig. I lang tid har de få mennesker, der ved, hvem han er, kaldt ham for bror nummer et, eller første broder, eller bare Pol. Men nu, hvor han for alvor skal til at være Ankars ansigt udad til, så skal navnet også have lidt mere schwung. Så det er her, i 1976, at navnet Pol Pot bliver opfundet og trykt i aviserne og sagt i radioen. Incredibly, it was only by chance and right at the end of the regime that his own brother discovered who was in charge of the government. Og der er nogen folk, som det kommer særligt bag på. Manden, der taler her, er Pol Pots lillebror. Og det, han fortæller, er, at han og familien i lang tid ikke aner, hvor hans storebror er blevet af, da der er borgerkrig og revolution. Han er bare pist væk. Og han fortæller videre, at det var en virkelig syret overraskelse, da han en dag, flere år efter, pludselig ser et billede af brormand i avisen. Så er han åbenbart lige pludselig blevet premierminister, uden at sige det. Og han har skiftet navn fra Salat Sar, som var det, hans forældre kaldte ham, til Pol Pot. Storebror er hverken død eller flygtet. Han er simpelthen Kambodjas mest magtfulde mand. Det er godt nok underligt. Men som I ved, with great power comes great responsibility. Og nu, hvor Pol Pot er blevet Ankars ansigt, så kan han heller ikke længere løbe fra sit ansvar. Sagen er bare, at han ikke er særlig ansvarlig. For hvis du troede, at det var forfærdeligt at bo i Kambodja i det første år eller halvandet af Pol Pots regeringstid, så bare vent, så du hører om anden del af hans rædselsregime. Kambodja krakelerer simpelthen om ørerne på den smilende tyran, som skyder skylden på fjendtlige spioner, som han pludselig begynder at se overalt. Og det er altså først der, at torturen og henrettelserne for alvor begynder. Altså, der kommer til at ligge, helt seriøst, 100.000 af menneskekranier og flyde i Kambodjas rismarker. Og når jeg siger 100.000, så er vi altså op på der, hvor vi nærmer os 1 million. Hvis man skal koge Pol Pots regime i Kambodja ned til 2 ord, så er det sult og paranoia. Det er de 2 eneste ting, som de røde khmerers nye, banebrydende system kunne producere til overflod. Og i det her afsnit bliver det mere mørkt og ubehageligt, end det ellers var i forvejen. For vi skal se på, hvordan i alverden en enkelt mand og hans vanvittige system kan blive skyld i, at 2 millioner mennesker, 25% af befolkningen i Kambodja, dør lang tid før de burde. Og det korte svar på det spørgsmål er altså sult og paranoia. Og det lange svar, det kommer her. I Pol Pots Kambodja findes der et alt overskyggende mål. Landet skal producere ris.
Det fortalte jeg også om i forrige afsnit. Masser af ris. Men det her hysteriske fokus på ris, og den måde, de røde kemerer får befolkningen til at arbejde som slaver i rismarken, får det umiddelbart ikke til at ligne, at det nogensinde skal kunne lykkes. Det gør ikke rigtig nogen forskel for bønderne, om de arbejder hårdt eller ej, om høsten er god eller dårlig, for belønningen er den samme. De får lige akkurat ris nok til at kunne overleve. Eller i flere tilfælde ikke at kunne overleve. Kambodjanerne er altid sultne og afkræftede, og det kan også tydeligt ses på den måde, de arbejder på i rismarkerne. Alligevel bliver der, utrolig nok, generelt rapporteret om rigtig flotte rishøste over hele landet. Så der er åbenbart et eller andet ved Pol Pots system, der faktisk virker. Og det er jo strålende. Og de røde kemerer går i gang med at indsamle al overskud af ris og putte det i nogle store magasiner, så det kan fordeles til hæren og til statsapparatet. Til ANKAR. Organisationen. Og hvis man er i tvivl om, det går godt, så skal man bare høre den her reportage, som et jugoslavisk filmhold fik lov til at lave i slutningen af 70'erne, og som DR siden udsendte. Hvis vi har ris, hvis folk ikke sulter, kan vi få alting af ledemotivet for den officielle parti- og regeringspolitik. Allerede nu produceres i Kambodja langt mere ris, end landet selv skal bruge. Og man regner snart med at kunne høste 3 gange om året i visse dele af landet. Landbrugsproduktionen er afhængig af et net af dæmninger og overrislingskanaler. Dæmninger og kanaler er en slags besættelse i Kambodja i dag. Vand, vand. Så vejede vand som muligt til den tørstende jord i tørketiden. Uden vand ville der ikke være endeløse grønne rismarker og ingen sange om revolutionens grønne høst. Problemet er bare, at alt det, der bliver sagt her, er det rene vrøvl. Høsten i Kambodja har i virkeligheden ikke været specielt god. Overhovedet. Men frygten for, hvad der kan ske, hvis man fortæller sandheden, det var mange steder, de lokale partifunktionærer til simpelthen at lyve om, hvor meget ris, der er blevet produceret. For hvis det går dårligt, så er det det samme som at sige, at Pol Pot tager fejl, at hans system ikke fungerer. Og det er det sidste, nogen på nogen måde har lyst til at sige. Men på papiret ligner det altså, at alt går efter planen. Men når ANKARs udsending har været forbi de her arbejdslejre og hentet alt det overskydende ris, så er der for det meste nærmest ingenting tilbage. Hæren og statsapparatet får al maden, men dem, der producerer den, får ingenting. Og så bryder der en katastrofal hungersnød ud. 40% af befolkningen sulter, og for at overleve, så begynder bønderne at gennemrode skovene for alt, hvad de kan finde af spiselige planter og rødder og frugter. Men det går ikke. Pol Pot har gjort alt, hvad han kan, for at Kambodja ikke skal være et land, hvor man sætter sig selv før resten af samfundet. Så folk kan jo ikke bare rende rundt og berige sig selv på den måde ved at samle ting i skoven. Det er grådigt, og det er egoistisk, og det kan i værste fald komme så langt ud, at nogen ender med at have mere end andre. Og det er ikke lighed. Så Pol Pot føler, at han er nødt til at lukke ned for det her. Så fra nu af er alt det, som du kan plukke eller finde i Kambodja, statens ejendom. ANKARs ejendom. Hvis du plukker en frugt eller en svamp i skoven, så er det tyveri. Statstyveri. Det gælder også for frugter, der er faldet ned på jorden af sig selv. Dem er der ingen, der må røre. Det er bedre, at de ligger der og rådner op, end at folk sådan stjæler fra ANKAR. Og resultatet er, at der er babyer, der dør af underernæring, og der er små børn, som må fylde deres små tomme maver med jord, bare for at få en eller anden mæthedsfornemmelse. Kambodjanerne dør i det hele taget langt hurtigere, end de bliver født. Og Pol Pot havde ellers regnet med, at han kunne fordoble befolkningstallet
med sin nye rigsstrategi. Altså, kan du give nogle eksempler? Ja, du oplever hungersnøden, når du rejser rundt i landet. Du ser den simpelthen, altså. 100 meter fra en landevej, der ser du folk, der ligger og sulter mere eller mindre ihjel. De har alle mulige sygdomme. Blodsygdomme. De almindelige ernæringssygdomme. Det er fortvivlende at se. Men i hovedkvarteret i Phnom Penh, den forladte by, hvor Angkars øverste ledelse befinder sig, der tager folk på. Der ligger bunkevis af spændende importerede varer, eksotiske frugter og japanske kiks, australsk smør, franske baguetter og andeæg. Pol Pot og de andre hærdede revolutionære, som har brugt de sidste 15 år på at sidde og spise møl ude i junglen, har aldrig levet bedre. Men mens de sidder der og spiser og bestemmer, modtager de alligevel flere og flere rapporter om den her rullende sultkatastrofe, som foregår ude på landet. Og det er ikke særlig svært at gennemskue egentlig. Det er ret tydeligt, at Pol Pots utopiske rigsland slet ikke fungerer. Men hvem melder sig frivilligt til at sige det til ham? Pol Pot har linket sig til det her system, som han selv har fundet på. Det er utænkeligt, at det ikke dur. Han har simpelthen ikke fantasi eller vilje til at forestille sig, at alting er gået helt galt på grund af ham. Der må være en anden grund. Og det er så her, at paranoiaen, følelsen, der forbinder alle diktatorer og tyranner, for alvor slår igennem hos Pol Pot. Han sidder der ved sit skrivebord, langt væk fra markerne, med masser af mad foran sig og en masse underordnede, der giver ham ret i alting. Og han er rasende. Det ikoniske smil er helt væk. Sulten skyldes ikke hans system. Nej, nej. Alle ryster på hovedet. Det gør det ikke. Godt. Men så må der jo være en anden årsag til, at folket sulter. Der må være nogen, der med vilje saboterer rigshøsten. Men hvem vil dog gøre noget så modbydeligt? Og her finder Pol Pot selv på et godt svar. Det må være landsforrædere, der gør det. Hemmelige agenter. Kambodjanere, som er hyret af fremmede magter. Onde mennesker. Ulækre bakterier i Kambodjas ellers sunde krop. Og der må være mange af dem. Ellers så kunne det jo aldrig være gået så galt. Så Pol Pot laver et hurtigt regnestykke og holder derefter en tale til det kambodjanske folk i radioen. 1-2% af befolkningen er forrædere, og de ødelægger det smukke Kambodja, og de skal findes og stilles til ansvar, proklamerer han. Altså 1-2% af befolkningen. Det betyder mellem 80.000 og 160.000 forræderiske hemmelige agenter samlet i ét land. Det er rigtig mange. Urealistisk mange. Og sagen er da også bare den, at der ikke er nogen hemmelige agenter. Simpelthen, de er der ikke. Men når Pol Pot først har sagt, at de er derude, så passer det. Og så skyller der en flodbølge af meningsløse drab ind over landet. Nogle skal jo dræbes, og de heldige i gåseøjne bliver bare skudt i hovedet. Men der er også historier om gravide kvinder, der bliver sprættet op. Men samtidig med de her forskellige mord, så forsøger de røde khmer soldater også at vise deres gode vilje. Så mange steder der piller de tøjet af dem, de lige har dræbt, og fordeler det til beboerne i den lokale arbejdslejr. Måske går offerets nabo lige og mangler et par bukser, for eksempel, eller en trøje. Vær så god. Forhåbentlig er der ikke alt for meget blod på det. Så er der bare de nøgne lige tilbage, og der er nogle steder, hvor man vælger bare at kyle dem ud i de våde rismarker. På den måde så kan kødet der også gøde jorden. Kambodja skal jo nå sine agrikulturelle mål. Jeg skal have det lige ud i pap. Rismarkerne i Kambodja. Markerne
med de ris, som alting handler om, bliver simpelthen næret af befolkningens kød og blod. Det er ikke engang en metafor. Det er sådan, det er nogle steder. Cambodja er en levende horrorfilm. Men det kommer til at blive endnu mere uhyggeligt. For det er slet ikke alle, der er så heldige, at de bliver slået ihjel med det samme. Mange af de cambodjanere, som er mistænkt for at være onde agenter, blev i stedet for sendt til nogle særlige afhøringscentre. De åbner den knirkende dør ind til stueetagen. Hvis du husker tilbage til det første afsnit af historien om Pol Pot, så startede det med, at jeg fortalte om to vietnamesiske journalister, som var gået på opdagelse i sådan et forladt afhøringscenter. Stanken er næsten ikke til at holde ud. Eller torturfabrik. De sidder alle sammen lænket til metalsengen med halsen skåret over. Piske, håndjern og lænker. Det her sted er uhyggeligt og ulækkert nok i forladt tilstand. Men i brug er det bare så meget værre. Nu skal vi besøge det her torturcenter igen. Fire hvidkalkede bygninger, der engang var et gymnasium midt i den tomme hovedstad Phnom Penh. S21 bliver det kaldt. Og her omkring 1977-78 er det nok det værste sted i hele verden, du kan befinde dig. Luften er tyk af fluer og myg og andre insekter. De hænger som levende skyer over alt i bygningerne, hvor stanken af blod, bræk, lort og rådent kød har lokket dem til. Har masser at spise. Overalt runger bygningerne af ekkoerne af skrig og gråd. Mange steder er gulvet simpelthen smurt ind i menneskeblod. Så for at gøre rengøringstjansen lidt lettere, har man slået små huller i ydermuren helt ned på gulvet. På den måde kan personalet sjaske vand ud over det hele, og så ligesom skubbe det rødgrumsede vand ud gennem de små åbninger i væggen med en svaber. Udefra ligner det, at bygningen bløder. Hver dag ankommer der nye rædselsslagne mennesker til den her forpost til helvede for at blive afhørt. Mænd, kvinder og også børn. Mange af dem aner ikke engang, hvad de har gjort eller hvorfor de er her. Fangevogterne og torturbødlerne ved det som regel heller ikke. Men Ankara har sendt dem til S21. Og Ankara tager aldrig fejl. Fangerne må derfor per definition være skyldige. Vi skal bare finde ud af, i hvad. I timer, dage, nogle gange uger bliver fangen gennemtævet med kæppe, hængt op og skåret i. Lige indtil han har fundet på en troværdig grund til, hvorfor han mund er blevet sendt herhen. Altså, fangen bliver tortureret, indtil han har opfundet sin egen fiktive forbrydelse, som retfærdiggør den tortur, han bliver udsat for. Man kan også altid gå over til at klippe eller skære dele af kroppen af. Det var første del. Nu kommer vi til anden. Her skal fangen angive, hvem han så arbejder sammen med om sine onde planer. Torturbødlen monterer ledningen fast til nosserne på den længede og fuldstændig afkræftede mand med de åbne snitsår overalt på kroppen. Og så bliver der tændt for kontakten. Og slukket. Og tændt. Og slukket. Og tændt. Der begynder at lugte lidt brændt.
Han har stadig ikke fortalt, hvem han arbejder sammen med. Så bliver hans hånd puttet ned i en kasse fyldt med giftige og aggressive skorpioner. Smerten er ikke til at forstå, men den er effektiv. Og som regel ender fangen med at sige en hel masse navne på sine medsammensvorene. Men det er jo ikke fordi, det passer, at de her folk er hemmelige agenter. Det er bare rædselsslagen volapyk, gylpet op af et ødelagt menneske, der desperat prøver at regne ud, hvad han dog skal sige for at få den her ulidelige smerte til at stoppe. Til sidst bliver fangen slæbt ud til det, der engang var en stor, smuk frugthave. Nu er den gravet op og blevet fyldt med lig i stedet for. Her får han at vide, at han skal knæle. Og så bliver han slået i baghovedet med en kæp eller et hjulaksel. Så er Marit endelig forbi. Det siger en hel del af selve mordet. Uden tvivl er den mest barmhjertige del af opholdet i torturfabrikken S21. Men det er desværre ikke slutningen. For mens liget af fangen ligger og rådner i massegraven, bliver de personer, som han har angivet, anholdt. Og så starter historien bare forfra. En uendelig cyklus af vold. Inde i den blødende bygning. Og nu skal vi væk fra den her splatterfilm. Noget, som er ret svært at forstå, det er, hvad al den vold og tortur og død skal gøre godt for. Man mener, at omkring 2 millioner mennesker mister livet under Pol Pots styre, og at cirka halvdelen af dødsfaldene skyldes vold. 1 million mennesker. Men hvorfor? Hvorfor i al verden gør Pol Pot det her? Og den helt banale grund er, at Pol Pot er bange. Han frygter for sit liv. Han er totalt paranoid, fuldstændigt overbevist om, at alle i verden er ude efter ham. Amerikanerne, sovjetterne, thailænderne og især vietnameserne. Han er omringet af fjender og forrædere. Og hans eneste chance er at dræbe sine modstandere, før de dræber ham. Og fra S21 flyder der en lind strøm af blod og tilståelser, som jo kun bekræfter hans frygt og paranoia. Men lige meget, hvor mange han dræber, så forsvinder hans problemer ikke. Og oven i alt det her, så trækker det også op til krig. Igen. Der er en hel masse storpolitiske konflikter og forhold, som jeg er sprunget let og elegant henover, imens jeg har fortalt historien om Pol Pot. Det er meget kompliceret det hele. Men nu er vi nødt til at gå ind i en af dem. Kambodjas forhold til Vietnam. Det er en længere historie, men i bund og grund så kan deres forhold koges ned til, at det er rigtig, rigtig dårligt. Og det har det altid været. De to lande hader hinanden, og de hader hinandens befolkninger. Det er racisme og xenofobi, så det basker. De er dødsfjender, også selvom begge lande er kommunistiske og egentlig kæmper for lidt det samme. De hader hinanden. Og langs grænsen mellem dem er der også flere og flere sammenstød. De røde khmerer angriber vietnamesiske landsbyer og dræber hundredvis af mennesker. Med vanlig elegance sprætter kvinder op og skærer små børn over. Vietnameserne svarer igen ved blandt andet at invadere en del af Kambodja. Der har været gentagende vietnamesiske små invasioner af Kampuchea og det modsatte, altså kambodjanske tropper, som gik over grænsen til Vietnam. Der er ikke noget at gøre. Det trækker op til krig.
og Vietnam sidder med alle de gode kort på hånden. Der bor mere end 8 gange så mange mennesker i Vietnam som i Kambodja, og landets militær er cirka 10 gange så stort. På papiret har de røde khmerer ikke en chance. Men det ødelægger ikke Pol Pots nattesøvn. Han er ikke nervøs. Fra sit hovedkvarter i Phnom Penh har han fået overbevist sig selv om, at vietnameserne er blevet bløde. Mens kambodjanerne er blevet stærke og hærdede af al sulten og det hårde arbejde, er vietnameserne blevet fede og laskede og dovne. Og på landsdækkende radio lancerer Pol Pot derfor med stor selvtillid sloganet 1-30. Pol Pot har regnet sig frem til, at hvis bare hver kambodjaner dræber 30 vietnamesere, så skal de nok vinde den krig, der er på vej. Pol Pot står helt seriøst i radioen og forklarer sin befolkning, at hvis de hver især bare lige slår 30 vietnamesere ihjel, så kan de få udslettet hele det vietnamesiske folk på 50 millioner mennesker, og at det i rundetal kun kommer til at koste små 2 millioner kambodjanere livet. Det er jo ingenting. Det er god matematik, og det kommer til at ende med en smuk og gloværdig sejr. I kan godt høre, at der efterhånden tegner sig et mønster, ikke? Når Pol Pot begynder at regne, så kommer det til at gå galt. Og i Vietnam virker Pol Pots udregning da heller ikke hverken særlig sandsynlig eller særlig skræmmende. Og juledag 1978 invaderer vietnamesiske tropper Kambodja. ...150.000 vietnamesiske mænd klædt i grønne uniformer og tropehjelme vælter ind over grænsen. De er velorganiserede, veltrænede og veludrustede. De røde khmerer har gravet sig ned i et stort netværk af skyttegrave. Rundt om den ligger der sammenkrøllede propagandablade, hvor I Pol Pot forsøger at overbevise sine soldater om, at hvad vietnameserne muligvis har i træning og militært isenkram, det har kambodjanerne i ånd og styrke. Kom så! En bulrende torden af vietnamesiske fly og tanks og tungt artilleri nærmer sig langsomt de kambodjanske stillinger. Man kan høre den der rumlen, som bare bliver højere og højere. Og så sker det. Granater, bomber og missiler river dybe flænger i landskabet. Luften bliver fyldt med støv og røg og ild og iturevne lemmer. Krigen er tilbage, og alt er kaos. Det tager kun vietnameserne nogle dage at gennembryde og smadre de røde khmerers forsvarslinje. Det skjold, der skulle have forsvaret Phnom Penh, bliver simpelthen savet midt over. Mod al forventning er det overhovedet ikke lykkedes Pol Pot soldater at dræbe 30 fjender hver. Det viser sig, at vietnameserne slet ikke er så fede og dovne, men veltrænede og stærke. Alle Pol Pots vanvittige forventninger og forestillinger kollapser på et splitsekund. Og hvis Kambodja ikke skal tabe med det samme, har de brug for massiv hjælp. Og for at få det, er Pol Pot nødt til at henvende sig til det eneste menneske i hele landet, der har et bare nogenlunde godt internationalt ry.
hans tidligere fjende. Og på sin vis også en tidligere allieret. Ex-præsidenten og ex-kongen Sihanouk. I løbet af de små fire år, hvor Pol Pot har siddet på magten i Kambodja, har han ikke rigtig haft noget med Sihanouk at gøre. Men nu har Pol Pot altså brug for ham. Og da de to mødes, klapper diktatoren hænderne ærbødigt sammen og bukker dybt for den tidligere konge. I de næste fire timer holder de to mænd møde. Imens fornemt klædte tjenere serverer te og frisk presset juice og kage, og til sidst et større festmåltid. Det er første gang, at Sihanouk og Pol Pot er sammen i længere tid ad gangen. Og den tidligere konge kan faktisk ikke lade være med at være en lille smule imponeret. Pol Pot er både høflig og veltalende og enormt charmerende. Han er slet ikke ligesom de andre ukultiverede røde kemer. Og så har han også det der særlige smil. Men på trods af det, har Sihanouk ikke glemt, at en af hans koner, fem af hans børn og mindst 10 af hans børnebørn er forsvundet i løbet af de sidste par år. Efter al sandsynlighed er de blevet dræbt og hældt i en af landets mange massegrave. Men her til mødet holder Sihanouk alligevel følelserne tilbage. Og da Pol Pot beder ham om at tage til New York, hvor FN har hovedkvarter, for at få Vietnams invasion fordømt og for at få skaffet noget hjælp, så siger Sihanouk ja. Selvfølgelig. Hvis han havde svaret nej, var han formentlig ikke kommet levende væk fra festmåltidet. Så imens vietnameserne rykker tættere og tættere på Phnom Penh, rejser Sihanouk, bevogtet af en flok røde khmerer, til New York og holder en tale for FN's Sikkerhedsråd. We are victims of a naked invasion. Hjælp Kambodja. Hjælp Pol Pot. An aggression from Vietnam. Sihanouk træder ned fra talerstolen og bliver eskorteret tilbage til sit hotelværelse. Men på vejen lykkes det ham at få presset en lille seddel i hånden på en politimand. Det er en bøn om hjælp. Og en bøn om asyl. Og klokken 2 samme nat sparker 4 store Secret Service-agenter døren ind til hotelværelset og befrier Sihanouk. Kongen er ikke længere Pol Pots gissel. Tilbage i Kambodja er der ikke længere tvivl om, at krigen er tabt. FN var ikke til nogen hjælp, og den vietnamesiske hær står nu lige ude foran Phnom Penh. Så Pol Pot og resten af Angkars ledelse har ikke noget valg, hvis de vil overleve. De tager benene på nakken og flygter så hurtigt de kan fra hovedstaden og nordpå. Og resterne af den rimeligt massakrerede og amputerede hær følger lige efter. Tilbage står Phnom Penh endnu tommere end nogensinde før. De vietnamesiske tropper kan knap nok tro deres egne øjne, da de rykker ind i den forladte hovedstad. Der er ingen mennesker. 2 fotojournalister har fået lov til at følge med for at dokumentere, hvad der er sket. Og de følger så et sødligt duftspor og ender i S21. Torturfabrikken, hvor blodet på gulvet stadig er vådt. Torturinstrumenter og lig ligger glemte tilbage på gulvet rundt omkring i de stinkende bygninger. Og et lille skur finder journalisterne så brudstykkerne af det, der skulle have været en ny personkult omkring Pol Pot. Malerierne og bysterne med hans ansigt og navn. Manden, der har levet stort set hele sit liv i skyggerne, havde åbenbart bestemt sig for, at det var ved at være på tide,
at han indtog sin rette plads i verdenshistorien. Han ville tilbedes som en selvbestaltet gud. Men det nåede aldrig at blive til virkelighed, før Phnom Penh faldt, og han selv måtte flygte. I ugerne efter indtager vietnameserne mere og mere af Kambodja. Men selvom de nu er en ny besættelsesmagt i Kambodjas ellers lange besættelseshistorie, så bliver vietnameserne mange steder modtaget som befriere af den her fuldstændigt ødelagte kambodjanske befolkning. Lidt ligesom den måde, de røde khmerer blev modtaget på den skæbnesvangre dag i 1975, da Pol Pot ryddede Phnom Penh. Men der er en forskel, for den her gang kan befolkningen faktisk godt tillade sig at ånde lettet op i mere end 2 minutter. Nu er sulten og torturen, drabene og paranoiaen langt om længe forbi. De kambodjanere, jeg har talt med, som kan komme hen til en på gaden, så taler de om befrielsen fra Pol Pot. De har alle sammen den samme historie at fortælle om brødre, søstre, mænd, børn, koner, forældre, der er blevet slået ihjel. De har alle sammen den samme historie at fortælle. Pol Pot og de røde khmerer er væk. De er fortid. Nu begynder fremtiden endelig. Søndag den 7. januar meddelte den vietnamesiske radio Hanoi, at Kampuchea er befriet. En solstråle skærer sig ind mellem træerne i det frodige junglelandskab. Over trætoppene bølger de grønklædte bjerge, som udgør grænsen mellem Kambodja og Thailand. Det er så smukt og idyllisk, som man kunne ønske sig det. Det her er også det eneste sted, hvor Kambodjas nationalfugl, den utroligt sjældne og totalt fredede kæmpe ibis, kan leve sit stille liv. Men solen stråler, afslører også noget. For bag nogle store, tykke, mørkegrønne blade dukker der et par øjne op. Og under dem en mund. Med et lille smil. ...1994. Tre backpackere kigger ud over Kambodja fra taget af et skrumlende tog. Har utrolig smukt. Solen stråler over de oversvømmede rismarker, de små træhuse og de mange palmer, der strækker sig mod den blå himmel. Mark, en 28-årig brite, tager et sug af den joint, han lige har rullet, og giver den videre til den jævnaldrende australier David, der inhalerer, inden han læner sig doven tilbage på det varme tag. Nede under dem, i togvognen, de sidder på taget af, kan de høre de lokale passagerer, der sludrer. Snakken blander sig med rytmen fra lokomotivets motor. Og sammen med de mange bump og hop på den ujævne jernbane, bliver der skabt en slags rejsesymfoni. Lyden er et eksotisk eventyr. Da David er færdig med jointen, rækker han den videre til den tredje backpacker på taget, Jean-Michel fra Frankrig. Imens tøffer toget tålmodigt videre mod de smukke, hvide kalkstensbjerge, som rejser sig i horisonten. Men i takt med, at de nærmer sig bjergene, begynder den livlige snak fra kupéen nedenunder at dø ud. Mark stikker sit hoved ned i togvognen for at se, hvad der sker. Flere af de lokale sidder med lukkede øjne og hænderne presset mod hinanden. De sidder og beder, og det ligner, at de er frygtelig bange. Kort efter kører toget ned i en dal, og solens stråler bliver blokeret af de kæmpe store skråninger til begge sider. Toget er dækket af skygge. De tre backpackere nyder den fantastiske udsigt, men lægger slet ikke mærke til,
hvad der også gemmer sig i det storslåede sceneri, de kører forbi. Bevæbnede mænd i grønne uniformer, der ligger skjult musestille på skråningerne og i rabatten langs jernbanen. Og så er der en eksplosion, der ryster hele toget. Man kan høre den skarpe vine, som stiger op fra skinnerne, da lokomotivets bremser bliver hakket i. Mændene i de grønne uniformer springer op fra deres gemmesteder og piler ned af skråningerne mod toget, imens de plaffer løs med deres geværer. De tre backpackere, Mark, Jean-Michel og David, befinder sig midt i kaoset. Imens bliver ruderne smadret, og man kan høre den metalliske lyd af kugler, der rammer togvognens side. Der er folk, der skriger i frygt og i smerte. Og de kan også se nogen, der falder ned mod skinnerne. Men lige så hurtigt, som det begyndte, holder angrebet op. Og der bliver stille. De tre backpackere forsøger ikke at bevæge sig. Måske kan de undgå at blive opdaget. Men så er der nogen, der tager fat i kraven på dem. Og så bliver de ellers meget hårdhændet trukket afsted. Væk fra toget. Og ind i junglen. De er blevet taget til fange. Og er på vej mod en uvis skæbne. Så er vi nået til sidste kapitel i fortællingen om Pol Pot. Og her er vi altså oppe i noget, som begynder at smage af nutid. 1990'erne. For selvom Pol Pot og hans røde kameler blev ydmyget og jaget på flugt, blev de ikke udslettet dengang i 1979, hvor vi sluttede sidste episode. Og selvom Cambodja er blevet et meget fredeligere land, hvor man kan backpacke og ryge joints på et tog, så lurer faren altså stadig lige under overfladen. Især i visse dele af junglen. Og det er der, vi fortsætter historien. Junglen i den østlige del af Cambodja, 1994. Det er 2 måneder siden togoverfaldet skete. Og i en primitiv hytte sidder Pol Pot. Han ser bleg og svagelig ud. Og der er en tynd, gennemsigtig gummislange, der løber fra hans næsebor om bag om hans ører og ned til en lille iltflaske af metal. Alligevel er det ikke svært at genkende ham, når han smiler sit lille, venlige og ikonisk uskyldige smil. Det er den samme Pol Pot, som engang regerede landet, der nu sidder og bladrer i et måned gammel udgave af et fransk sladderblad. På forsiden af bladet er der et billede af prinsesse Stephanie af Monaco i bikini. Så banker det på døren til hytten. Udenfor står en soldat. Han bringer dårlige nyheder. Pol Pots plan med de tre hvide gidsler er gået i vasken. Den gamle mand ryster skuffet på hovedet. Så tænker han sig om et øjeblik, inden han igen kigger op på soldaten og spørger ham roligt, vil du ikke tage dig af det? Soldaten nikker og lukker døren. Og Pol Pot vender tilbage til sit franske sladderblad. Med sætningen, vil du ikke tage dig af det, har Pol Pot beordret mordet på 3 tilfældige backpackere, som havde en soldater havde fanget i et tog på vej fra Phnom Penh til kystbyen Kampot. I de forudgående 2 måneder har de røde khmerer udsendt et par uhyggelige videoklip for at presse en løsesum ud af de tre mænds respektive regeringer. Og fra Cambodja blev der i dag frigivet et videobånd med de 3 vestlige gidsler, som bliver holdt fanget af de røde khmerer. I klippene kan man se de 3 mænd, der står magre, blege og bange foran kameraet.
og de gentager desperat et budskab, som deres fangevogter har fortalt dem, at de skal sige. If the bombing doesn't stop, there'll never be a deal. It seems like the bombing is aimed at us. Men både den australske, den engelske og den franske regering nægter at forhandle med terrorister. Og de tre kidnappede familier har ikke nogen mulighed for selv at skaffe de ca. $150,000, som de røde khmerer kræver. Så pludselig er Mark, David og Jean-Michel kun dødvægt for Pol Pot. Så de tre mænd bliver tvunget til at grave hver deres hul i jorden og knæle foran det. Derefter bliver de slået i baghovedet med en hakke. Tre vesterlændinge, en brite, en franskmand og en australier, er efter alt at dømme blevet myrdet af de røde khmerer i Kambodja. Tre nye kranier til det i forvejen gigantiske bjerg af godt og vel 2 millioner skelethoveder, som de røde khmerer står bag. I deres jagt på eventyr og store eksotiske oplevelser er de tre backpackere steget ombord på toget og lige så stille rullet ind i en slags magisk tidslomme. Et lille distrikt i det østlige Kambodja, som stadig bliver regeret af landets onde ånd fra 70'erne. Pol Pot. Her i 1994 er det 15 år siden vietnameserne jog Pol Pot ud af Phnom Penh og besatte Kambodja. Siden da har Pol Pot og de røde khmerer ikke været i nærheden af magten, selvom de har gjort, hvad de kunne for at få fat i den. Og det har de gjort ved at gå tilbage til noget, de kender. Guerillakrig mod den vietnamesiske besættelsesmagt, men de har ikke haft det store held med sig. Man kan sige, at deres succes mest består i, at de ikke selv er blevet udslettet. Et par år inden det her sker, altså lige i starten af 1990'erne, der har den vietnamesiske besættelsesmagt så trukket sig tilbage og ud af Kambodja. Og det betyder, at landet endelig har fået den nye start, som befolkningen nok i virkeligheden har drømt om siden, i hvert fald starten af 70'erne, hvis ikke tidligere. Og det hele begynder at minde om den situation, som var dengang Pol Pot ville kæmpe mod den franske kolonimagt, men hvor de så også nåede at smutte, før han overhovedet kom i gang. Og det var så der, at Sihanouk blev konge, og Pol Pot så besluttede sig for at vende sin vrede mod ham. Og det er faktisk præcis det samme, der sker igen nu her i 90'erne. For udover en folkevalgt premierminister, så får Kambodja også en konge. En konge, som altså ikke bestemmer alting, men som alligevel har en hel del indflydelse, og det er selvfølgelig playboy-kongen Norodom Sihanouk, som kommer tilbage på tronen. Det er muligvis uopfindsom, men på en eller anden måde er det bare hans skæbne at være Kambodjas konge igen og igen og igen. Så alt er på en eller anden måde tilbage ved det gamle. Men det er kun på overfladen. For Pol Pot er blevet gammel. Han er 69 år, og han er syg af både kræft og hjerteproblemer. Han er en døende leder af en døende bevægelse. For de røde khmerer er ved at falde fra hinanden her. Der er simpelthen ikke længere rigtig noget at kæmpe for. Der er ikke meget tilbage af de tidligere højtflyvende idealer eller store visioner for Kambodja. De er mere bare blevet sådan en flok junglebanditter. En flok brutale landevejsrøvere, som med tørklæder for munden overfalder tog og kidnapper turister for at få penge. Tidligere på ugen angreb de røde khmerer en landsby og dræbte 4 mennesker, mens de ledte efter flere udlændinge og gårdfører. Alle de store, svulmende idealer er et efter et blevet ofret. Pol Pot er endda gået så langt, at han i håbet om, at det måske kan skaffe ham nogle flere rekrutter, har erklæret, at de røde khmerer ikke længere er kommunister. Det der, det er gammeldags. Det gider vi ikke mere. Det betyder, at Pol Pot skiller sig af med den ideologi, i hvis navn han har smadret sit hjemland og dræbt millioner af sine landsmænd. Og han gør det med nogenlunde den samme højtidelighed, som hvis han havde annulleret et fitnessabonnement. Angkar,
organisationen, som overvågede alt og alle, findes simpelthen ikke mere. Efter vietnameserne har forladt landet, og Kong Sihanouk er tilbage i Kambodja, står Pol Pot med valget mellem enten at give op, eller starte en ny krig mod den nye regering og kongen. Og han vælger, naturligvis, det sidste. De røde khmerer nægter at anerkende resultatet af det demokratiske valg sidste år, og de har bekæmpet regeringen siden valget i maj 1993. Men det virker næsten som om, han gør det i afmagt. Som om han ikke ved, hvad han ellers skulle tage sig til. Og der er da heller ikke særlig mange af hans soldater, som kan se på enten i at blive ved med at kæmpe. Og store grupper af de røde khmerer begynder simpelthen at desertere. Cirklen rundt om Pol Pot bliver mere og mere indsnævret. Og alle i den er ramt af en hysterisk paranoia. Hvem bliver den næste til at desertere? Hvem kan vi overhovedet stole på? De gamle mænd, som ikke kan slippe fællesskabet, de røde khmerer, sidder deroppe i de sørgelige junglelejre og skiftes til at anklage hinanden for forræderi. Og i midten sidder Pol Pot, gammel og syg, og er sikker på, at han er omgivet af fjender. Han har totalt mistet evnen til at kende forskel på ven og modstander. Han finder konspirationer under hver en sten, og han ser løgne bag hvert et smil. Og i 1997 bliver den gamle, syge mand pludselig mistænksom over for en af sine ældste tilbageværende kammerater. Son Sen hedder han. En mand, som Pol Pot har kendt og kæmpet sammen med i mere end 35 år. En varm sommernat kalder Pol Pot en af sine kommandører ind til sig. Og den gamle mand forklarer roligt, at han har fundet ud af, at Son Sen, der engang var hans nære kammerat, desværre har vist sig at være en forræder. Han afslutter med spørgsmålet, vil du ikke tage dig af det? Og kommandøren nikker og forsvinder ud i mørket. Og det er jo en sætning, vi har hørt før. Få timer senere gjaller nattemørket med fjerne skud. Pol Pots gamle ven er død, og det er 14 af hans familiemedlemmer også. Den yngste er et bare 5-årigt barnebarn. Og så kan Pol Pot endelig sove trygt igen, nu hvor den største trussel mod hans magt er blevet fjernet. Men han aner ikke, hvor meget han tager fejl. Fem dage senere er Pol Pot og hans kone og to børn på vild flugt fra deres egne soldater. Sammen med omkring 20 livvagter løber de alt, hvad de kan igennem den tætte jungle. Eller det vil sige, Pol Pot løber ikke. Den gamle mand er så afkræftet, at hans livvagter må skiftes til at bære ham på ryg. Det er et uværdigt syn. Mellem trætoppene kan de spotte små observationsfly fra det thailandske militær. Og bag sig kan de hele tiden fornemme, hvordan træerne og buskene rasler. Resterne af de røde khmerer er lige i hælene på dem. De har vendt sig imod den mand, der har bestemt over dem i mere end 3 årtier. Det her er kommet fuldstændig bag på Pol Pot. Han har ingen plan og heller ingen god idé om, hvor det egentlig er, de er på vej hen. Den jungle, der i årtier har været hans hjem og helle, virker pludselig fremmed og fjendtlig. En uge senere stopper menneskejagten. Pol Pot ligger fuldstændig afkræftet og dingler i en hængekøje mellem 2 lange bambustænger, da hans tidligere soldater endelig finder frem til ham.
Det er slut. Alle de folk, som i larmende stilhed har set til, mens Pol Pot har forårsaget hungersnød og fået 100.000 vis af deres landsmænd og partikammerater myrdet, siger nu endelig stop. Mordet på Son Sen, hans gamle kammerat, var grænsen. De Røde Khmer anholder Pol Pot og får bakset en retssag sammen mod ham ude i junglen. Her sidder den gamle svage mand så på en stol med en vift i hånden og ser til, mens hele hans livsværk og hele hans selvbillede ramler sammen for øjnene af ham. Hans tidligere undersåtter skiftes til at rejse sig op, pege på ham og svine ham til. Alle mordene, der er blevet begået under de røde khmerers regime, bliver ligesom tværet ud i ansigtet på ham. Det var ham, der fik dem til at gøre det. Det er hans skyld. Pol Pot sidder bare stille og tager imod. Flere gange ligner det, at han er tæt på at græde. Men altså, det er simpelthen et vaskeægte retsopgør, det her. Men stik mod, hvad man måske skulle tro, så ender Pol Pot med at få en ret mild straf. Han skal sidde i husarrest resten af sit liv, men når man kigger på hans helbred, så bliver det nok ikke en straf, der kommer til at vare i særlig lang tid. Og han ville nok alligevel også bare sidde og kukkelure, selv hvis han ikke skulle i husarrest. Det er underligt, for de her røde khmerer, der dømmer ham, de har jo været med til at slå 1 million mennesker ihjel. Alligevel så kan de simpelthen ikke få sig selv til at gøre det samme mod deres gamle leder. Det ville være som at dræbe sig selv på en eller anden måde. Og selv under processen mod ham, er der stadig mange af dem, der bukker ærbødigt, når den gamle tyran halter forbi dem. Men der er faktisk også en slags tillægsstraf. En ekstra ydmygelse af Pol Pot her. Og den går ud på, at den her ellers ekstremt sky mand, en mand, som det meste af sit liv har levet i hemmelighed, han nu skal stille op og give et stort interview til en journalist. Endda en amerikaner. Fjenden, der smadrede landet med sine klyngebomber og napalm. Og så skal det hele filmes. Nu kan alle se, hvor og hvordan Pol Pot bor, og hvor ynkelig han i virkeligheden er. Der er ikke noget, der kan skjules længere. Og det her interview går selvfølgelig verden rundt. Jamen nu gør Sahar Kukadu går hjem med. You can look at me. Am I a savage person? Også selvom den gamle, svagelige og ydmygede diktator ikke indrømmer noget som helst. Hans samvittighed er helt ren, og han fortryder ingenting. The mistake were made. Jeg drøg om hjemme. But the right things were also made. Og faktisk er det hele jo vietnamesernes skyld. But you know, we fight him. They fight against us. Young to kill him. They want to kill me. They want to assassinate me. Året efter det her interview, i 1998, dør den gamle mand endelig som et knækket fortidslevn i en verden, der hader ham. Hans lig bliver kylet op på en bunke gamle bildæk sammen med hans personlige stol og madras. Og så bliver der sat ild til det hele. Og de resterende ting fra hans hus, blandt andet et porcelænstoilet, bliver lagt i en stor bunke over for bålet. Det er ikke et smukt eller respektfyldt farvel. Det ligner mest af alt en bunke storskrald, der bliver brændt af på en losseplads. Og imens Pol Pot går op i røg på de brændende bildæk, smuldrer de absolut sidste rester af de røde khmerer også væk som aske. Det er endelig slut. De er endelig væk.
Men hvad så med Kambodja i dag? Hvordan er det gået med det land, som blev så grusomt mishandlet igennem alle de år? Det er jo ikke, fordi det går super godt nu. Kambodja er et fattigt, korrupt og udemokratisk land. Man har for eksempel kunne læse nyhedshistorier om, hvordan desperate, fattige mennesker blev og stadig bliver lokket til Kambodja med løfter om gode jobs, men hvor de så ender som slaver på store callcentre. Alligevel så blegner Kambodjas problemer i dag fuldstændigt, hvis man sammenligner dem med de problemer, som landet havde i de 3 år, 8 måneder og 20 dage, hvor Pol Pot regerede. De fleste kambodjanere, som er gamle nok, husker tilbage på Pol Pots diktatur med rædsel. Og et af de centrale besøgsmål i hovedstaden Phnom Penh er resterne af torturfabrikken S21, som lidt i stil med Auschwitz er blevet lavet om til et museum. Her kan man endda stadig se det størknede blod fra 45 år gamle torturseancer. Men der findes også nogle få, der stadig tænker kærligt på Pol Pot. Det er især nogle folk, der bor i det lille område nær den thailandske grænse, hvor de røde khmerer bestemte lige ind til den bitre ende i 1998. Det er også her, Pol Pots grav ligger. En lille dynge grå aske under et rustent halvtag. I årene umiddelbart efter hans død blev det lidt en ting for nogle af de lokale børn at gennemrode diktatorens jordiske rester for at finde små knoglestumper, som de kunne bruge til at lave lykkeamuletter af. Og den dag i dag er der også stadig folk, ikke mange, men nogen, som besøger gravstedet med mad og små gaver, som bliver ofret til Pol Pot. Til gengæld for han så kan hjælpe de her folk med at få de rigtige lottotal, eller måske et bedre helbred. Pol Pot er blevet til en overnaturlig skikkelse. En slags lokal helgen, som man kan få hjælp af. Og her er det eneste, der for alvor er overlevet af Pol Pots mange gerninger, at han godt kunne lide bønderne og Kambodja. De mange drab og sulten og alt det der er skubbet fuldstændigt i baggrund. Men Pol Pots få følgere er i klart undertal. Lige over på den anden side af vejen fra hans gravsted er der blevet bygget et kæmpemæssigt casino og resort i 10 etager. Og det sted er der altså mange flere, der besøger end Pol Pots grav. Især turister, selvfølgelig. Og når solen står lavt på himlen, så lægger skyggen fra det her symbol på den fuldstændig løsluppende kapitalisme så tungt over Pol Pots gravsted. Casinoet stjæler det sollys, som ellers kunne have skinnet ned på broder nummer 1. Han ville have hadet det.